Hej, jeg hedder Peder. Jeg kommer fra Enemærke Petersen. Det er min gode samarbejdspartner Nikolaj, der kommer fra Bildt. En entreprenør og en forsker, der er gået sammen om at skabe en bog om strategiske partnerskaber i byggebranchen. Og hvorfor er vi det? Jamen, vi står her foran Ønslærgade Skole. Den er blevet skabt i et strategisk partnerskab. De næste år skal der bygges for i alt 20 milliarder i strategiske partnerskaber i Danmark. Der er 9 partnerskaber i alt. Derfor synes vi også, det er vigtigt, at der bliver skabt noget viden omkring strategiske partnerskaber. Derfor denne bog. Bogen består af 15 kapitler, som er udarbejdet af erfarne folk fra byggebranchen, der har været en del af de strategiske partnerskaber. De 15 kapitler er inddelt i 3 dele, hvor den første del omhandler strategiske partnerskaber som udbudsform, den anden del omhandler strategiske partnerskaber som samarbejdsform, mens den tredje del er en perspektiverende del om, hvordan de fremtidige strategiske partnerskaber kunne se ud. Hvis I har lyst til at lære mere om strategiske partnerskaber, så er der et link til en gratis online version af bogen i beskrivelsen.